Yep. Er du klar? Ja. Wow! Fuck, hvor galt! Nej, far, vi skal kvæle i det. Ja. Her, du skal bruge min trøje. Altså, du var bare... Åh, fuck! Nej, bare ild. Bare vand, det spreder det bare. Prøv lige at høre. Nu har vi så en hund, der er endnu mere tosset derinde i min forvejen. Ikke også? Hey, der er stadig ild! Der er fint. Der gløder! Der gløder! De skal være med til, Lars. Emil, gider du godt lyne din hals? Det Prøv er lige at sjovt! tage en jakke på. Åh, det var sygt! Hvad er Ej, sjovt? jeg synes ikke, det er sjovt. Ups. Hvordan er der sådan noget med døren? Jo.